Mohammed. Lina, kom for dig. Jamen altså, det klæder dig at få kasketten af, for det første. På en eller anden måde, så virker du en lille smule mere moden og mere modig og mere standhaftig, eller jeg ved ikke, det er sådan her ser det i hvert fald ud. Mohammed har ellers haft stor hårkrise i dag, men det endte godt, ikke? Ja, men jeg synes godt, håret kunne sidde bedre, men det er i hvert fald rart at se kasketten af, så det er så et skridt taget, ikke? Nej, du ser godt ud i det hele taget. Jeg synes, det er sindssygt at kaste ud i at synge det nummer, og du kom faktisk rigtig, rigtig godt fra det. Åh, tak. Jamen, da jeg så sidste uge, så en Blackman-deltager på 15 år synge One-Two-sangen, så tænkte jeg, hvor er kunstprojektet henne? Og nu synes jeg faktisk, at det lykkes, altså, at I er ved at lære det, altså, det er sgu god smag, det der. Men på papiret synes jeg jo, at Jackson 5 og dig matcher fuldstændig, men faktisk en ren vokal set, var det eneste sted, hvor jeg har set dig være bare en lille smule usikker nu. Og det er sikkert okay. Meget sundt for dig at mærke, at det hele ikke bare kommer... flyvende, at du ikke bare flyver igennem konkurrencen, okay. Men altså, du er jo altså en sindssygt dygtig dreng, sådan er det bare. Tak. Det skal være et kort for dig. Yes. Jeg har aldrig været den store Michael Jackson-fan. Jeg synes, der er et kæmpe kompleks mod ham herhjemme i Danmark. Jeg synes, det var netop konstruktionen af den der hip-hop-tilgang til One Two, der var genial. Det her var helt perfekt også. Og ved du hvad, du er, jeg glæder mig så meget. Vi skal gå en lang vej her, og der kommer fede numre.